Kære Louise, jeg har brug for at fortælle dig, at du kommer til at nå alt det, du drømmer om. Men sådan har du ikke altid troet, det skulle gå. Dengang i skolen ville du være den bedste til at spille håndbold. Men selvom du gav dig 100% til hver træning, var du aldrig helt tilfreds. Du lyttede meget til, hvad andre sagde og mente om dig. Du brugte meget energi på at blive en del af fællesskabet. Men alligevel følte du dig udenfor. Det var ikke alle, der kunne lide dig. Havde du vidst, at du er god nok, præcis som du er, ville det måske have været nemmere at være dig. Der er et ordsprog, der siger, du skal være lidt skør for at blive nummer et. Hvis du vil nå dine mål, bliver du nødt til at være lidt anderledes. Du bliver nødt til at være dig selv, og ikke være, som du tror, andre gerne vil have. Dengang drømte alle på dit håndboldhold om at komme på landshold. Du var den, der nåede det, fordi du er dig. Så stol på, at du er på rette vej. Det hele skal nok gå, det lover jeg. Kærlig hilsen, Louise. Vi kan alle have svære perioder i vores liv. På julemærkehjemmene giver vi hvert år 1000 børn en ny start.